God eftermiddag og rigtig hjertelig velkommen til Sportsbingo her på TV Danmark Næstved. Det er en noget speciel udsendelse. Det er derfor, vi har taget det fine tøj på. Det er nemlig den sidste Sportsbingo-udsendelse i denne omgang. Vi har et veloplagt publikum med os herinde i studiet i dag, og den meget opmærksomme seer, som har spillet med i flere år, vil også bemærke, at der er flere velkendte ansigter blandt vores publikum. Det er nemlig ikke kun Maria og mig, der skal styre bingo-spillet i dag. Vi har indbudt alle de gamle værter, og en stor del af dem har kunne finde tid til at komme herind i studiet i dag for at være med i den sidste udsendelse. Og ingen udsendelse uden lidt lækkert at spise. Der er fra Kringlebageren på Oddervej i Næstved en stor, lækker lagkage. Den kommer på skærmen lige om lidt. Den er der. Nu ser den ikke så stor ud, den er altså meget stor. Og vi skærer for af kagen om et øjeblik, og så nyder vi den herinde i studiet. Og jeg håber også, at I sidder derude med god kaffe, og I sidder derude med det god kage, og er klar til dagens spil. Men inden vi tager fat på dagens spil, så skal vi lige se tilbage på sidste uge og på puljebingo-omsætningen for sidste uge. Til vinder med 12 rigtige var der 200 kroner i puljen. Der var 3 vindere, som deler puljen, 66 kroner til hver, og så 2 kroner, der bliver overført til den spillerunde, som vi foretager i dag. Til vinder med 13 rigtige var der 1400 kroner i puljen. Der var ingen vindere, så de 1400 kroner går altså til denne uges runde. Der var heller ingen, der havde 14 rigtige. Der fik vi jo tømt puljen i sidste uge, og derfor er der 200 kroner til at starte på i dag. Og så kom vi ikke af med nogen rejsegavekort på 5.000 kroner til vindere med 15 rigtige. Men vi skal jo trække et rejsegavekort i dagens udsendelse på 5.000 kroner. Det er til DSB Rejsebureau. Det trækker vi senere i udsendelsen. Det gjorde vi også i sidste uge, hvor Helge Rasmussen, Kirkevejen 12 i Haslev, var så heldig at blive udtrukket og kan vide, hvem det er i dag. Der kommer til at ske en masse i dagens udsendelse. Blandt andet har vi også musik i studiet. Det er Tommy Hansen, som sidder klar til at spille under alle numrene. Så der bliver lidt livestemning herinde i studiet. Tommy Hansen sidder klar, og i øvrigt en tidligere medarbejder på vores bingospil her var tidligere lydmand på udsendelsen. Så det er jo sådan, det er lidt nostalgisk på den led også. Og udover at vi skal trække en masse præmier i dag, og vi skal spille, og vi skal finde en masse vindere, så får I også et kig bag kulissen, så I kan se, hvordan ser der egentlig ud i teknikken, og hvordan ser der egentlig ud der, hvor telefonslusen er. Det får I meget mere at se til senere i udsendelsen. Og så skal du også sige noget, Maria, men det er jo noget med nogle tal. Det skal jeg da. Vi går i gang med at spille af, og det første tal er 19. Nitten. 87. 87. 57. 57. 63. 63. 41. 41. 73. 73. Nummer 9. Nummer 9. 60. 60. 43. 43. 61. 61. 36. 36. 18.
18, 32, 32, 50, 50, 35, 35, 20, 20, 40, 40, 74, 74, 39, 39, 22, 22, 22, Den er lige gået stå på 22 her. Enogtredive. 31. 23. 23. 47. 47. 12. 12. 24. 24. 33. Der blev bingo på 33. I spil af. Vi venter stadig på, at de første vinder kommer igennem her til studiet. Og så håber jeg, at I havde tid til andet end kun lige til at krydse tal af, men også kunne følge lidt med på skærmen. Vi forsøger i udsendelsen i dag at lave nogle lidt anderledes billeder, hvor I også sådan kan se i kamerafolk, når I kan komme om her bag pulten og kigge lidt rundt omkring, der hvor man normalt ikke plejer at være under udsendelsen. Og så har vi forhåbentlig den første med. Sportsbingo, goddag. Goddag, Else Jørgensen Faxe. Velkommen til, Else. Tak. Velkommen til. Må jeg høre den tal? Nummer 20, Ja. 47, Ja. 57, Ja. 74, Ja. 87. Ja. Der var et gavekort hjemme på 100 kroner. Tak skal du have. Tillykke med det. Tak for det. Og du skal også have noget af mig, Else. Ja, tak. Du får nemlig et gavekort til bageren hos Fo, og det er et gavekort til en julestjerne. Okay. Så den kan du nyde her en af de kommende dage. Ja, tak. Om du også kan nyde det, du får herover, det får vi at se. Ja, tak. Det bliver et gavekort på 300 kroner. Ja, tak. Tillykke med det, Tak skal du have. og have en rigtig glædelig jul. Jo, tak. Og i lige måde. Jo tak. Farvel igen. Farvel, farvel. Og hvem må vi have med nu? Sportsbingo, goddag. Det er Johannes fra Hjælpemål. Velkommen til, Johannes. Tak skal du have. Så nåede du det her i den sidste udsendelse. Ja, nu vil jeg være med dengang. Velkommen til. Jo, tak. Må jeg høre den række? Nummer 12, Ja. 24, Ja. 33, Ja. 57, Ja. 73. Ja. Det var også som korrekt, så der var et gavekort på 100 kroner. Det er godt. Tillykke med det.
Også du skal have et gavekort fra Fobæren, og det er til en julestjerne. Jo, Hvad vil du have herovre, Johannes? det er næsten lige mig. Det er jo så godt det hele. Nogle kaffebønner. Jeg skal se, hvad jeg kan gøre. Det blev til et gavekort på 500 kroner til Svends Møbler, der ligger ved havnen i Næstved. Ja, det er flot. Du. Og der er jo selvfølgelig en masse møbler, men der er også en stor afdeling med brugskunst, en afdeling med tæpper osv. osv. Ja, det er helt i øjnene. Så de 500 kroner skal du nok få brugt. Det skal jeg nok. Tillykke med det, Johannes. Tak skal du have, du. Og have en glædelig jul. Ja, lige må du. Tak for det. Hej, hej. Vel igen. Og så hopper vi over til puljebingo-maskinen, og de første tal, vi skal have udtrukket i dag. Nummer 9. Nummer 9. 84. 84. Nummer 8. Nummer 8. 12. 12. 21. 21. Nummer 6. Nummer 6. 36. 36. Og det sidste tal er 57. 57. Ja, så skal vi have udtrukket et par nittepræmier til Broby Kro. Og det er ikke Maria, der skal foretage det. Gitte, hvis du vil komme herover. Det kan du tro. Velkommen til. Tak Gitte, skal du have. du var jo vært helt tilbage fra dengang det hele startede, og det var i 89 stykker, Ja, det det siger startede. du. Ja. Og så i mange år sammen med din mand Ole, han kommer lige om lidt og tager pladsen her fra mig. Hvordan var det at være vært dengang? Det var spændende. Det var lidt anderledes, fordi det var i sin vorden, dengang vi startede det op. Og jeg synes, det var en god oplevelse. Jeg håber også, det har været det for alle dem, der har spillet med i alle de år. Og det er vel sådan, der er sådan lidt nostalgi over at komme ind i studiet igen, ikke? Bestemt. Bestemt. Jamen, vil du ikke have lov til at trække Det kan de du tro. 2 nittepræmier? Det kan du tro, Som ja. sagt til Broby Kro, det er gavekort til det store tag selvbord på Broby Kro. Det er hver søndag mellem kl. 13 og kl. 15. Hver gavekort gælder for 2 personer og har en værdi af 49 kroner per person, og dermed en værdi af 98 kroner samlet. Emmy Larsen, Karbæk Sti 17 i Karbæk, og Claus Nielsen, der bor Søgårdsvej 11 i Gelsted, skal ud og spise på Broby Kro. Tillykke med det. Så skal vi ud på en lille gåtur. Og den tager vores fotograf Kim os med på. Vi skal rundt og se, hvordan det hele ser ud sådan lidt bagved. Vi går, hvis vi får et billede på, det gør vi der. Nu er vi i det rum, der ligger lige ved siden af studiet, der er lidt mørkt. Det er et redigeringsrum. Det er meget mørkt i øjeblikket. Nu kommer vi ud, hvor der er lidt mere lyst. Det er en anden kulisse. Der vil I kunne se kulissen til lokalrapporten dernede i bunden, og til nogle af de andre udsendelser, som vi bringer på TV Danmark Næstved. Og den klods, I kan se derinde til venstre med vinduerne, det er teknikken. Den prøver vi lige at gå ind i. Derinde sidder der i øjeblikket 3 teknikere. Vi skal lige åbne døren. Sådan der. Det er dem, der sidder og styrer, om jeg nu kan høres, og hvad der ellers skal ske. I ser Michael Hovby der. Det er vores lydmand. Han sørger for, at der kommer en rigtig lyd. Ja, hej Michael. Så sidder Ulla Neubauer derovre. Hun vinker der. Det er billedmixeren. Det er hende, der sørger for, at det er de rigtige billeder, der er på. Og over bagved, der kan I sådan lige ane, ja sådan der kan I ane Dan. Og Dan, han er bånd- og grafikmanden, som vi kalder det. Det er ham, der styrer det rigtige bånd, der kommer på, når nu der er bingo, og indledningen skal køre, og der er en, der har vundet super bingo. Og så sørger han for, at der er den rigtige grafik på skærmen med folks navne osv. I kan se en masse knapper, og I kan se en masse skærme, og det er faktisk nødvendigt for, at man skal kunne køre en udsendelse som denne her. Vi tager et kig senere i udsendelsen rundt i, hvad der ellers foregår ude bagved, nemlig til telefonslusen. Nå, Gitte, så er det dig. Nu skal du... Skal jeg råbe tal op? Værsgo. Jeg prøver. Tak skal du have. Vi får tallene på lige... Det er de mennesker, vi lige så, der sidder og kæmper. Nu er de travlt. Ja. Værsgo. Tak skal du have. 34. 34. 6.
6, 14, 14, 67, 67, 46, 46, 31, 31, 84, 84, 70, 70, 53, 53, 39, 39, 15, 15, 90, Gamle Ole, 90, 79, 79, 40, 40, 16, 16, 69, 69, 1, 1, 36, 36, 24, 24, 33, 33, 66, 66, 35, 35, 63, 63, 30, 30, 11, 11, 37, 37, så er der bingo. Så var der bingo. Ja.
Og nu må jeg jo se, om jeg kan huske det. Du klarede det jo smadret godt, det her, Gitte. Og jeg da håber, der er en masse venner igennem. For ellers skal jeg stort set se, at den hernede er ved det gamle. Ja. Det er Sportsbingo. Goddag. God dag. Hvem taler vi med? Jeg beklager, det er Else Jørgensen, Faxe. Velkommen til, Else. Tak. Faxe har der været indført i dag. Var det også dig? Ja, Var det det? Ja. Hvor mange plader sidder du med? 5. Her kan du følge med? Ja. Det var utroligt. Jeg kunne ikke engang følge med en derovre lige før. Vi skal lige have tjekket din tal og Gitte først. Skal jeg bede om rækken? Ja. Nummer Tillykke. 6, Ja. nummer 30, Ja. 53, Ja. 66, Ja. 70. Ja. Tillykke med det. Du har vundet 100 kroner. Tak for det. Har du flere bingoer nu her i det spil her? Nej, Ah, ikke okay. denne gang. Så skal jeg se 100 kroner, sagde Gitte, og så skal du have en julestjerne fra Fogbergen. Julestjerne, det tror jeg, det var en blomst, men det er formentlig noget kagehistorie, det her. Ja. Og så er der lykkehjule. Det er lige så gammelt som bingo, kan jeg se. Man har ikke engang nået at få rette telefonnummer hernede. Det kører stadigvæk på 53 nummer, men det har klaret sig godt. Ja. Og jeg gider kun udlevere store gevinster. Hvad vil du helst have? Ja. Vi laver lidt snyd. Der er noget med lykkebingo, ikke? Men hvad for noget? Med lykkebingo. Ja, den får du. Tak. Vi kører. Og det kører. Det blev ikke denne gang, nej. Nej, men ved du hvad, der er 300 kroner lige nede i lommen. Det er også fint. Hvad fik du før? 300 kroner. Jamen ved du hvad, hvis du bliver ved hele aften her, der, så er daglønnen i hvert fald hjemme. Ja. Tillykke med det. Tak Og have det skal godt, du have. have det Jo, godt i tak. Faxe, og god jul. Tak skal du have. Tak. I lige måde. Tak for det. Hej hej. Ja, det var Faxe. Og så er vi færdige. Det var en puljebingo for Huland da. Går ikke. Skal vi se her. Du bliver nødt til at hjælpe mig. Og jeg ved ikke hvad. Ja. Ja. 56. Nu er ikke for hurtigt. 56. 14. 14. 33. 33. 34. 34. 87. 87. 4. 4. 88. 88. 41. 41. Og det er den sidste, vi skal have trukket i denne omgang. 30. 30. Ja, så leder det ikke til, at der er flere vinder i denne omgang. Det må være håndboldfinalen eller sådan noget. Men, Er der nogen, der ved, hvordan det står? Nej, så, vi har ikke fået det at vide så må nu. jeg nok lige sige, jeg tror, det er en ualmindelig kage, for jeg så, du sidder og vrede stiftet om i den 3 gange dernede. Den er god, ikke? Ja, men vi siger tak, fordi vi må være med. Jamen, jeg synes, det er lige, vi skal klappe af Ole og Gitte. Ja, jeg skal ikke stå heroppe helt alene, for jeg skal nemlig have Susanne. Velkommen til, Susanne. Tak skal du have, René. Og du har jo også været vært i en lang periode. Hvornår stoppede du? Var det halvandet års tid siden? Halvandet eller års sådan tid siden. Du var faktisk, du blev afløst af Maria, noget? Det gjorde jeg nemlig. som er vært i Og øjeblikket. nu kan jeg så spise hendes kage. Ja, så du kan spise hendes kage. Tror du kan huske det med tallene? Det ved jeg ikke, jeg kan prøve. Vi mangler at få nogle vinder igennem, så hvis du trækker ekstra Ja, gode tal, så den når klarer du jeg. måske i spil C. Den er jeg helt sikker på. Ja, Ja. værsgo. Godt, tak. Så skal jeg bare have nogle tal på skærmen jo. De kommer her, kan jeg se. 19. 19. Nummer 5. Nummer 5.
36, 36, 57, 57, 42, 42, 71, 71, 81, 81, 25, 25, 86, 86, nummer 1, nummer 1, tretten, 13, 67, 67, 34, 34, nummer 9, nummer 9, 66, 66, 87, 87, 69, 69, 76, 76, 31, 31, nummer 2, nummer 2, 10, 10, 33, 33, 52, 52, nummer 3, nummer 3, 11, der var bingo på nummer 11 i spil C. Ole Fagsø siger, at han har bingo, men jeg tror, han har kigget i tallene heroppe, eller sådan et eller andet. Ja, det passer ikke. Den tror vi ikke på. Nå, pyha, der var der heldigvis en ude bag skærmen, der også havde bingo. Sportsbingo, goddag. Hallo, hallo. Hallo. Ja, hvem er det, vi har med? Det er Svend Frederiksen Faxe. Velkommen til fra Faxe. Jamen, det lader til, at I er de eneste, der sidder og spiller med deroppe. Ja. Ej, lad os høre, om rækken er rigtig. Nummer 9. Ja, nu skal jeg lige finde papirerne her. Det er rigtigt.
19, Ja. 34, Ja. 67 Ja. og 71. Det var rigtigt. Så er der gavekort til dig på 100 kroner. Tak for det. Tillykke med det. Jo, tak. Og du får også et andet gavekort, og det er til en julestjerne fra Bæren hos Fogh Supermarked Ringstedgade i Næstved. Jamen, tak for det. Og så skal du jo også have noget herover. Skal vi snuppe en af de store nu? Ja, det gør det. Den kommer her. Jamen, det kan faktisk godt blive til rigtig mange penge nu. Du er landet på chancen. Og du får 300 kroner, som du kan vælge at satse, og det gør du så over hos Susanne. Hun står allerede klar med en stor terning nu. Hvis du vælger at satse, så kaster hun terningen. Lander den på ulige, så mister du det hele. Lander den på lige, og der er jo rigtig mange af de lige sider. Der er en 4 D'er, og der er også en 2 er der også. Der er mange af dem. Så fordobler vi, hvis du lander på en lige. Men det er dit eget valg, om du vil satse de første 300 kroner. Ja, lad os prøve. Vi prøver. Ja. Okay, jeg kysser den en gang. Så er den nok rigtig god. Nej, det er jeg ked af. Det blev desværre en 5'er. Ja, det er der ikke noget at gå ved. Nej, og selvom kan det gå. jeg tør ikke engang snyde, selvom det er den sidste udsendelse. Ellers skulle vi have kastet en gang til. Den går nok ikke rigtigt. Men de 100 kroner og kagen fra Fogh, det kan vi ikke snyde dig for. Tillykke med det. Tak. Og have en fortsat god dag og en glædelig jul. Glædelig jul. Ja, tak. Farvel igen. Så har vi en ny vinder med Sportsbingo. Goddag. Goddag, det er Ulla fra Næstved. Velkommen til, Ulla. Jo, tak. Velkommen til, Ulla. Jo, tak. Hvis jeg lige må høre din række, så skal jeg se, hvad jeg kan gøre. Ja. 10, 25, 31, 66 og 76. Det var rigtigt. Så er der et gavekort til dig på 100 kroner. Jo, tak. Tillykke med det, så håber jeg, at René han også finder noget godt til dig. Lad os håbe det. En kage er jo altid god. Og sådan en skal du få fra Fogh Bageren, nemlig en julestjerne. Det lyder godt. Og Ulla, René, jeg vil gerne have, at du trækker nedefra, så skal du skal jeg virkelig have ødelagt min ryg i helt ned dag? i huk. Helt ned. Nu kan du ikke Helt se mig ned. mere. Og så træk til. Ja, Ja. den standsede til sidst. Og det blev skamlen. Ja. Nu får vi rigtig sat Susanne i gang, for nu står hun over ved skamlen. Og der har du Nej, 3 jeg sidder spørgsmål. ved skamlen. Du sidder, hun sidder. Der er 3 spørgsmålstegn at vælge imellem. Må se, om jeg så kan gætte den her gang. Nu har jeg gættet den de sidste 3 gange på guldpladsen nemlig. Okay. Skal det være sølv, guld eller bronze? Jeg vil sige, du skal stille det op på toppen. Skal jeg kravle helt op på toppen? Ja. Kan jeg ikke bare vende? Jo, så Ja, tak skal okay, du så have. lad gå da. Det var guld. Ja! Tillykke med det. Det er 4. gang, jeg gættede den. Det var da utroligt. Ja, og det er altså ikke fordi, der sidder 3 guldplader derovre. Men du fandt det rigtige sted. Vi skal lige have vist Susanne, hun vinder der. Se, der var sølv på sølvsplads, og der var bronze på bronzepladsen. Men guld betyder, at vi ganger med 3, så du får 900 kroner, Ulla. Ej, hvor lyder det godt. Ja, vi får sluttet af med manér. Tillykke med det, Ulla. Jo, tak. Og have en rigtig glædelig jul. I lige måde inde i studiet. Jo, tak for det. Jo. Hold igen. Farvel. Og så har vi en vinder med jer. Sportsbingo, goddag. Ja, goddag. Hvem er det, vi er med? Det er Irfan fra Næstved. Velkommen til. Jo, tak. Velkommen til fra Næstved. Ja, tak. Du har krydset nogle tal af. Ja, det har jeg. Jeg må lige høre, om det er de rigtige. 5, Ja, 33, ja, 42, ja, 67, ja. 71. 71. Der var du heldig. Ja. Der har et gavekort til dig på 100 kroner. Ja, okay, Og tak skal du glædelig jul. have. Tak i lige måde. Og jeg har en kage til dig. Okay, Den henter du selv, så den er friskbagt, når du skal have den fra Fogh. okay. Nu kom der lige en skammel, og der kom lige chancen. Ja. Er det super bingo nu? Hvad vi har? Er det super bingoen, vi skal finde nu? Ja. Lad os se, om det kan lade sig gøre. Så må du dreje ordentligt ned. Det var sgu okay. Det blev ikke til nogen super bingo, men det blev til et gavekort på 300 kroner. Ja, det lyder fint. Tillykke med det, Jo, tak. og have en rigtig glædelig jul. Tak i lige måde. Jo, tak for det. Farvel igen. Farvel. Og må vi har flere vindere med nu? Nej, det har vi ikke. Til gengæld har vi nogle flere pulje-bingo-tal. Ole siger, at han har bingo, men det har han ikke.
Jeg tænder maskinen herover. Så håber jeg ikke, at bolden de farer ud over det hele. 18. 18. 46. 46. 65. 65. 19. 19. 85. 85. 45. 45. 53. 53. 39. 39. 40. Og 40 var det sidste i denne omgang. Og så skal du lige komme med herhen igen, Susanne. Ja, fordi jeg tror nok, vi har en ny vinder klar. Jo, det har vi. Sportsbingo, goddag. Ja, dag, det er Annette fra Næstved. Velkommen til, Annette. Tak skal du have. Ja, velkommen til. Tak. Hvis jeg lige må høre dine tal. Ja, det er nummer 9, Ja, 13, ja, 34, ja, 52 ja. og 71. Det var de rigtige tal. Det er godt. Så er der også et gavekort til dig på 100 kroner. Ja, tak. Plus lidt lækkeri over, René. Det er godt. Det er vist godt, jeg ikke har fået kærerne med herinde i studiet i dag, så tror jeg, vi har spist dem alle sammen. Det havde nok. Men du får et gavekort på en julestjerne fra Fogh-bageren, og der kom lige en kage ind for siden. Det er den dejlige lavkage, den smager rigtig godt. Så den kan du ikke vinde herover, Nej. men du kan vinde så meget andet godt. Nu skal du ud og spise dejlig mad. Det lyder godt. Og det skal du hos restaurant Sibberhøje, som ligger i Faxe Ladeplads i Lystbådehavnen. Okay, Og det gavekort, du får, det er på 400 kroner. det lyder godt. Tillykke med det, Tak skal du have. og have en rigtig glædelig jul. Tak lige måde. Jo, tak for det. Farvel igen. Farvel. Og så var du lige ved at gå, Susanne. Ja. Tusind tak for hjælpen. Det var så lidt, René. Ja, nu skal du se. Ja, Det er jo en hel vinhandel i dag. Jeg tager bare kassen, René. Du Det får- skal du ikke. Du får 2. Nej, Jo, tak skal du tillykke have. med det. Tak, René. Ja, tillykke, det skal jeg da ikke sige. Jo, tak. Nå, vi skal lige bytte lidt ud på pladserne. Maria, hun kommer herop, men nu skal vi ud på en lille gåtur igen. Og det er en gåtur, hvor vi skal ud i telefonslusen. Se, der har vi teknikken. Det var det, vi var lige før. Der ser vi vores lydmand, Michael Hovby, og så går vi videre ned ad den lange gang. Det er der, hvor alle kontorerne, vi har liggende, de ligger. Der er i øvrigt omkring 900 kvadratmeter i vores hus, så vi har noget plads. Derinde, det er der, hvor de 6 journalister normalt sidder, redaktionen, men der har vi telefonslus, og prøv nu at se med kager. Vi skal lige have et billede af alle de kager der. Se der, hvordan de sidder og spiser derude. Vi ser rundt om bordet, og der er lavkagen, den er væk. Og der ser vi Preben Såby, han sender også radio på Radio Næstved, han vinker. Og så ser vi Lis nede i bunden der. Hun sidder i øvrigt på min plads, det er mit kontor. Lis, kan du komme væk? Nå, Lis, hun sørger for sådan alle de praktiske ting her om søndagen, at få dækket bord og få fjernet det hele bagefter. Hun får travlt i dag, for hun skal fjerne en hel kulis. Og så tager hun selvfølgelig også telefonerne. Det er hende, I taler med, når I ringer ind. Og det gør Preben også. Så det er de to, I skal have overbevist om, at I har bingo og det rigtige kontrolnummer og de rigtige tal. Og se der, hvordan han lægger tid. Jo, nu ringer den. Nej, det gjorde den ikke. Det kunne være, der var en lidt sen bingo der. Vi får lige vinket farvel til både Lis og Preben, så de har tid til at tage telefonerne til de næste mange, der ringer ind. Og de ringer allerede ind nu. Nå, Maria, vi har fået besøg af en kameramand i billedet, og du har nogle tal. Det har jeg nemlig, ja. Det er tallene til spil D. Og det første er nummer 6. Nummer 6. 35. Nummer 8. Nummer 8.
12. 22. 22. 84. 84. 66. 66.